Hej, jeg hedder Victoria Tang, og jeg er 7 år gammel. Hej, jeg hedder Vincent Tang, og jeg er 12 år gammel. Når jeg ikke er hjemme og er i skole, SFO, svømning eller dans, så er det vigtigt for mig og min mor og far, at jeg er i sikkerhed. Når jeg ikke er hjemme og er i skole, fodbold eller fritidsklub, er det vigtigt for mig og mine forældre, at jeg kan føle mig tryg. Når vi jagter pædofile blandt ansatte i børnehaver og skoler, glemmer vi, at de også kan findes i vores egne familier. En pædofil, om det er en mand eller kvinde, kan sagtens være charmerende, attraktiv, intelligent og hjælpsom. De er lige så komplekse som andre mennesker. Og når vi indser det, bliver vi måske mindre blinde over for overgreb i hjemmet. Kurt Kyd er 61 år og blev som barn misbrugt og udsat for vold af sin egen mor. Jeg var meget isoleret. Jeg kunne ikke finde ud af, hvordan jeg skulle være sammen med andre børn. Lige så langt tilbage, jeg kan huske, har jeg haft selvmordstanker, faktisk. Ja. Og det skyldes selvfølgelig det misbrug, som min mor udsatte mig for, ikke også? At mit selvværd, det var lige 0, altså.